Hej alle sammen og velkommen til den her video. Den her video den skal handle om hundetur med Jeppe og så er det meget hyggeligt at gå ned ad marker og sådan ting. Og den her gang der har jeg tænkt mig at gå en lille tur ned ad alt. Der var sgu noget lort der. Ja. Vi har alle mulige dyr der er hernede. Vi har rimelig meget. Vi har helt dernede af. Og det er bare rigtig dejligt at være ude i sådan noget vejr her. Rigtig dejligt vejr. Det er rigtig godt. Jeg tænker lige at gå lidt tilbage igen, så kan jeg dreje op lige hernede, så vi går den vej nedad. Så tænker jeg selvfølgelig, at der skal laves nogle flere videoer selvfølgelig til kanalen. Det er jo en helt ny kanal. Håber I tager godt imod den. Jeg kommer til at lave mange flere videoer efterhånden. Så jeg håber, at I vil tage godt imod den. Selvfølgelig, det blæser lidt lige nu. Men det skal sgu nok gå. Så ja. Undskyld alle sammen, jeg kommer lige til at stoppe den. Jeg tænker, at jeg lige holder jer med godt. Holder lige, sætter den lige på pause. Og så filmer jeg igen, når jeg når hen på hjørnet. Så nu er vi klar igen. Ja, vi har jo som sagt helt dernede omkring træerne om bagved. Så og selvfølgelig tjekker vi det ikke det hele igennem. Men tænker på, måske nu er det jo ikke sommer, om det så skulle tjekkes igennem til sommer. Skulle noget gå i det, i alt det her. Se, vi har vist nogle rådyr nede. De går her meget efterhånden. Jeg tager en genvej her. Gennem alt det krat her. Jeg synes, der er meget smattet. Der var sgu noget mere her. Ja. Jeg lige helt dernede af. Og så tænker jeg på, at vi kan altid finde noget mere. Og hvis I gerne vil have noget mere, så like og subscribe. Abonner selvfølgelig. Jeg får et sumpet. Hold op. Ja. Hold op. Jeg tænker selvfølgelig, altså, skriv kommentaren, hvis I gerne vil have meget mere at se om alt det her. Om jeg så skal gå længere ned, helt dernede af, hvor der er dobbelt så meget. Alt muligt.
skrive i kommentarfeltet eller andet. Om jeg så skal gå helt derned bagved. Selvfølgelig bliver det her en lang video. Jeg håber alle sammen I vil se den. Hvis I gerne vil have mere at se af selve alt marken og alt det, så skriv kommentaren, like og abonner. Se, rådyrene, de har vist været det her område her. Vi har gået den vej. En flot natur herude. Det er en flot natur herude. Dejligt. Rart. Skriv i kommentaren, om jeg skal lave flere videoer med det her. Måske kan jeg gå længere ned. Et eller andet. Like og subscribe. Ses alle